okay. Slap af, det er bare noget tøj. En kjole lidt for meget. Slap af. Er nederdel overhovedet pænt til den her top? Bukser. Bare køb bukser. Okay. Taske, jakke, mobil. Høretelefoner. Super. Det er simpelthen løgn, det her. Tag nu bare hjem. Nej, han må tage mig, som jeg er. Hej. Hej, godt at se dig. Ej, så fedt, du kunne komme. Altså. Det kunne jeg næsten heller ikke. Du ville bare sætte dig her på stærk. Er du på cykel herhen, eller? Er det sjovt, du spørger, faktisk? Okay, slap af. Okay, så du cyklede herhen? Ja, eller... Altså... Nej. Hvad var det? Ej, undskyld. Det var fuck, ikke noget. Fuck. Skal vi have øl? Jo. Helt klart. Hvad drikker du? Det er den der blå en. Den der med den der sådan lidt lange hals. Det er sådan en, man drikker den om sommeren, eller sådan, når man er på skiferie. Okay, jeg har så aldrig været på skiferie. Jeg har været på skiferie én gang, men det var sådan noget gymnasie noget, så det var ikke rigtig en skiferie, det var mere bare en gymnasietur. Og der drak vi den, og det synes jeg var lidt mærkeligt, fordi det var vinter, det var ikke sommer og sådan, så... Ej, snakker jeg for meget? Jeg kan ikke lige huske, hvad den hedder. Er det en Cobra Blanc? Jo, præcis! Jo. Hvad drikker du? Undskyld. Jeg skulle lige redde mine bukser. Ja. Same. Er I klar til at bestille? Jo. Ja, helt klart. Måske skulle jeg bestille en omelet. Ej, det er alligevel for mærkeligt. Eller hvad? Hvorfor har burgermenuerne også forskellige priser? Det er jo præcis det samme, der er i. Er du med på den? Nej. Ja, to for alt. Undskyld. Ja? Det er fordi, I har to burger, og det er den samme burger, men de koster noget forskelligt. Hvordan giver det mening? Det er fordi, den ene det er fra frokostmenuen, og den anden det er fra om aftenen. Okay. Nå, det giver sgu da stadig ingen mening. Jeg tror bare, jeg skal have en fadøl. Bare to fadøl, tak. Forresten, så hørte jeg lidt sønge om, at Mendes snart skal spille igen. Og så kan jeg sige, at det kan jeg sange på. Idas 20 års. Hvis hun er lige i området lige nu, vil hun være mega sjældent. Hvor bliver vores øl af? Er det okay med dig? Okay med hvad? Ja, nej, det er så fint. Ej, fedt. Hey, hvor tror du, vores øl bliver af? Altså... Vi har jo næsten lige bestilt. Vent. Men... Altså, hvorfor sker det hele tiden? Det, jeg skal lige tisse. Hvorfor er det, jeg skal være sådan her? Burde jeg bare fortælle om det? Ej, måske skulle jeg bare tage hjem. Gud, hvor længe har jeg egentlig været herude? Fuck. Nu lader du være med at spille din chance med ham. Nej, vel? Sådan, hvad fanden laver han? Hvad fanden? Hvem er hun? Ja, helt klart. Fuck, ja. Hej, Victoria. Hej. Hej. Hvad så? Men du kan tænke godt huske Astrid, ikke? Hun er så fucking trip for tiden, seriøst. Hun hører overhovedet ikke efter, hvad det er, jeg siger til hende. Er I blevet uvenner, eller hvad?
Nej, men jeg skal bare gentage mig selv igen og igen, fordi hun ikke kan finde noget at koncentrere sig. Og det bliver man seriøst træt af. Altså, det er du lytter sikkert heller ikke til hende. Ja. Ja, det er selvfølgelig... Ja, det lyder virkelig anstrengende. Altså, jeg tænkte, måske du bare skulle lytte mere til hende, Nina. Jamen, når vi sidder og har en samtale, og hun spørger mig om noget, der er helt ude af kontekst... Du skulle bare vide, hvordan den føles. Jo. Ej, det forstår du i hvert fald godt ikke, Victoria. Klart, jo. Har I lyst til at gå med og ryge, eller? Der er ikke nogen af os, der ryger. Vil I med at ryge? Men... Jamen, jeg har jo lige sagt, at vi ikke ryger. Altså, jeg kan bare komme med derud, hvis der er. Ja, nå. Men jeg må også videre. Men vi ses jo senere. Og hyggelig med dig, Victoria. Vi ses. Hvad? Vil du ud og ryge? Er du okay? Ja, jeg har det fint. Du virker bare helt vildt distreret efter, at Nina var her. Det er sgu da klart, når der pludselig kommer en anden pige på vores date. Nej, hun var virkelig sød. Jeg spurgte, om det var okay, hun kunne komme. Hun bare sagt nej jo. Hvornår har han spurgt om det? Ja, nej, klart, selvfølgelig. Men hvad er det så? Det er ikke noget, Carl. Oh. Shit. Ej, lad mig hjælpe dig her. Det er fint. Jo. Det er helt okay. Ja. Fuck. Ej, er du okay? Det er fint. Pokker dig, altså. Men har du ADHD? Fuck. Jeg havde ikke flere piller, og så begyndte fuglen at pip, og klokken begyndte at ringe, og der kommer en mærkelig pige ind på vores date. Altså, det er da for underligt. Og ham der manden bagved dig, han har tabt sin gaffel 3 gange. Altså, hvad sker der? Du ved godt, Nina bare var min søster. Undskyld, Carl. Jeg bliver altså nødt til at gå. Jeg kan ikke lige være her.